første af dem blev født i 1900. Fader. Vi bor jo hos den her familie Smokker, og de var 16 søskende, hvoraf 1, 2, 3 er gift med en King-familie, og 1, 2, 3, 4 er gift med en fra Ash-familien, og 1, 2, 3, 4, 5 er gift med en Stolfpus. Und so on. Alle sammen med Amish-pigmentene. Og hvem skal vi spise hos? Det er Stolfus. Det er Stolfus igen. Dem vi bor hos, det er Amos, Smokker og Melinda King. Altså 2 af de store familier. Det er virkelig, vi kom inside her. En siden.